BMW har jo altid været kendt for deres super lækre bilmotorer. De har vundet et hav af priser, og med god grund, fordi det har været silkeblødt gående motorer. Masser af moment og alligevel omdrejningsvillige, som bare pokker. Og det gælder også for den her motor. Så er der det med vibrationer. Det er meget vigtigt, hvis man skal køre på en touringcykel, en sportsture, som det her det er. Og der er nogle højfrekvente vibrationer, men nu har jeg som sagt lige kørt i 6-7 timer og over 500 km på den, og jeg har overhovedet ikke nogen snoren i fingrene. Så det er altså ikke noget, der bliver sanerende på nogen som helst måde, og heller ikke i benene eller andre steder. Så hvad det angår, der er den super fin. Så har vi så en stor tank her. Det er også vigtigt, når man skal ud og køre lange ture. Der er 24 liters volumen i den, og den går omkring 15-17 km på literen ved blandet kørsel, og blandet lidt frisk kørsel oven i købet indimellem. Så også hvad det angår, må jeg sige, absolut godkendt. Og selvfølgelig har vi gardantræk, og her i GT-versionen, der har vi så to sidetasker. Man kan få en GTL-version også, som har en topbox her. Den er også lidt anderledes, den har fodhvilerne lidt anderledes placeret, og et styr, der går lidt længere tilbage, så man sidder lidt mere oprejst tilbage i lænet. Og så er der selvfølgelig også centrallås, selvfølgelig, ikke? Til sidetaskerne og herned til det lille handskerum, der meget praktisk sidder hernede. Og så har den jo alt i andre former for indstilling. Selvfølgelig er der cruise control her. Det gør, at når man kommer kørende, når man overhaler en motorcykel, som kører i højre vognbane, og man møder en over på den anden side, så kan man slippe med begge hænder og hilse på dem begge to på én gang. Det må man selvfølgelig ikke, det gør man heller ikke. Og så kan man indstille affjedringen til, om du er én person, eller du er to personer, og to personer og fuld oppakning. Du kan indstille motorkarakteristikken til, om den skal være hisse eller midt imellem, eller til regnvejrskørsel. Og når den er i hisseindstillingen, så skal jeg helst sige, så er den virkelig aggressiv. Så forvandler den her sportstur sig til en sportscykel, så er den snærende og vildt reagerende med det samme. Så for de fleste, der tror jeg, det er mellemniveau, der ligger bedst der. Og så kan man jo, der er udendørs temperatur, der er gennemsnitsforbrug, kørt distance, hvor langt er der til næste, til man skal have tanket op igen, og så videre. Alt kan man få på af information her, og så er det selvfølgelig navigationen. Så ja, der mangler ikke noget. Så er der jo det med prisen. 335.000 kroner starter den ved, og så kan man jo så ellers bytte på, hvad man vil have af udstyr, tilbehør og så videre. Og der er der sådan lige en enkelt ting, som vi også lige skal have med. Det der med kørelys og køre om aftenen, det er ikke lige de fleste motorcyklers livret. Lad mig også bare sige det med det samme. Men især det lange lys her er særdeles fremragende på den her BMW. Det korte, det er, ja, det er ligesom de fleste andre. Men så er der den her lille ting, man kan købe til. Et specielt lys, som gør, at når man lægger cyklen ind i kurven, så er der ikke noget med, at lyset går ned, og man ikke kan se, hvad der er, man kører ind i. Her holder lyset sig helt vandret og lyser ind i kurven, så man kan se, hvad der er derinde. Og det er super genialt. Jeg har afprøvet ved nattekørsel, og det fungerer. Så det er det, som det skal være. Så igen, vi må sige det. BMW, de er altså skrabt til det der med nytænkning. Og med den her 6-bombe, der har de lige smidt en bombe igen, fordi der var ingen, der så den komme. Lige pludselig så var den her. Selvfølgelig havde de haft nogle prototyper og noget, og kommer den nu, eller kommer den ikke? Er det bare for at vise lidt flag der, eller hvad er det? Men nu er den her. Og lad os bare sige, K1600 GT godkendt.